Nogen siger, at jeg donerer æg for pengenes skyld. På en måde har de jo ret. Vidste du, at mange kvinder ikke kan få deres drøm om et barn opfyldt på grund af dårlig ægkvalitet? Du bliver kompenseret med 7.000 kroner, og vi håber, du vil hjælpe en anden kvinde til hendes drøm. Giv liv, fordi du kan. Bliv ægdonor.